Er det film? Ja. Ja. Hvad er det for noget film? Hvad er det for noget? McQueen. Er det McQueen? Se lige den her. Ja. Hvad er det for noget? Det er faktisk sådan en der... Det er faktisk sådan en fjernting, man så styrer med, og så kører den, så kører den stykker. Det er film. Det er en styre. Prøv lige at kigge bagpå, og så se om det også er film bagpå. Nej, Hvad er det så for noget? det var spillet. Det er spil, simpelthen. Ja. Nå, Det er også spil, det her. nå. Og det er også spil. Er det rigtigt? Men det her er ikke spil. Det er ikke spil. Det er et andet. Det er ikke godt. Se bare. Hvad er det for noget? Det var en anden Nintendo. Nej! En anden Nintendo. Nej! Om den. Så sæt den ned. Er det herom, man gør det? Skal jeg hjælpe dig op med den? Og sådan et brev. Og sådan et brev med os. Hvor er den henne? Her. Her. Så tag lige den der ledning op først, det er nemmest. Se. Ej, så skal du passe rigtig meget på, at den ikke falder ud og går i stykker nu. Ikke? Se. Ej, hvor sejt. Hva? Se. Nå. Så står der ledning i. Nå, men der skal ikke være ledning i. Det er kun, når den skal lade op. Skal vi prøve at tænde for den? Ja, hvordan gør man det? Heromme. Prøv at se her. Deromme. Kan du se den knap der? Nu skal den trykke opad. Nej, ikke nedad. Opad. Sådan der. Sådan der. Så starter den. Hov. Så prøv at se her. Jeg får lige... Skal du se her. Nu loader den. Jeg ved ikke lige... Nå. Så venter vi lige og ser, hvad der sker. Prøv at komme her. Prøv at se her. Den der knap der, det er den, man kører på. Og se, den der knap, den drejer man til den ene side, den drejer man til den anden side. Se lige McQueen. Og det... Hov, kommer jeg til at trykke på noget. Sådan der, nu kører den på den der. Ja, så når man skal dreje, så er det derovre. Ja, sådan der er. Øj, nu drejer det for meget. Jeg ved ikke, om man kan dreje på den her. Jo, du kan styre på den her. Så her. Den her med. Nu drejer til den ene side og den anden side. Ja, sådan er jeg. Ja, det kan du. Og så skal du huske at holde den der nede også. Der er mange ting, der skal på en gang. Så skal du dreje. Ligesom på din bil. Nej, ikke sådan. Sådan der. Så det vil sige, at se om vi kan komme bak her. Prøv at slippe den her knap. Sådan der. Og så gør du. Hov. Lige bak lidt igen der. Sådan der. Og så kører du. Wey. Ja, ja. Se der, du. Wey. Så skal du dreje rundt. Se, du kan godt. Prøv at dreje den anden vej. Så dreje til den anden side, skal jeg. Ja, sådan der. Så kører du den vej der. Så Mal, er du glad for den? Ja. Du er god til det, hva'? Ah. Han har haft det der ret, der han gør sådan Ja, ja. Ah. Hov,
Så skal vi bakke. Det gør vi på firkanten. Ej, hvor er du bare heldig. Hvad med det? Og så kører du lige ud igen. Du skal bare lige hjælpe dig rundt. Og det skal lige bakke lidt igen her. Prøv at slippe den der. Prøv at slippe den der. Prøv at slippe den der. Sådan der. Nu bakker vi igen. Sådan. Og sådan der. Så kører du ud. Nej, for baghud. Yes. Det er morgen, du. Jeg mente, at jeg bliver blot, Ja. ja. Det er nok bakke lidt. Det er på en firkant. Ja, det er den der, ja. Sådan der, ja. Så kan du køre lige ud igen. Så du husker at dreje. Der er mange ting på en gang, man skal. Ja, rigtigt. Giv noget gas. Ja, sådan der. Malte, er god til det?